Inumac-pumpen fra Flowserve leverer exceptionel ydeevne og pålidelighed selv under krævende forhold. Med magnetisk kobling, lavt energiforbrug og minimal vedligeholdelse er den ideel til en bred række industrier. Pumpens selvbalanceringsteknologi eliminerer behovet for mekaniske tryklejer og afhængigheden af smøreevnen i det pumpede medie, som er den primære årsag til nedbrud i magnetisk drevne pumper. Denne teknologi fjerner altså grundårsagen til nedbrud af magnetisk drevne pumper ved komplet at eliminere aksielle kraftpåvirkninger i pumpen, selv med varierende trykforhold, hvilket sikrer høj virkningsgrad og stor driftssikkerhed. Derudover er pumpen udstyret med en vulkaniseret ETFE-liner, som giver fremragende kemikalieresistens og gør den ekstremt driftssikker i aggressive og kemiske miljøer. Inumac. Dynamisk balancering, maksimal driftssikkerhed.